Det er lørdag, og der er gået endnu en uge, og vi skal en tur i væksthuset for at se, hvad der er sket på en uge. Og jeg kan godt betro jer, at der er sket ting og sager. Jeg synes, det bliver ved med at vælte frem. Vi starter med citrontræet, hvor at man kan se, at bladene er blevet bladet. Der er også nogle af knopperne er nu næsten udsprunget. Det tager virkelig fart nu. Som I kan se, er der stadigvæk et par mini-drivhuse. Men inden vi når derhen, så klimatisserne har jeg lige puttet om. Jeg har stadigvæk ikke fundet ud af, hvor de skal være. De havde fået det for trangt. Udenfor kan man se storkonvaller, Kong Salomons Sejl, som nu har åbnet sig. Og mit magnolietræ, den der hedder Susanna, er sprunget ud. I hvert fald det, der er inde under udhænget. Når vi kommer til thai-basilikumen, så er der også sket noget. Nu har man begyndt at kan se, at den er kommet over. De voksede simpelthen sådan et stykke her. Og jeg har jeg har priklet lidt om. De stod for koncentreret der. Herinde står der nogle små cherry tomater, jeg har fået af Fatty. Det skulle være en god afprøvet model. Hans forældre har i hvert fald havde den sidste år, og så lavet frø af den. Og der har vi koriander, og det kan I se, det har jeg også delt på, og nu bør jeg få det yderligere plantet ud. Hvad er der sket herinde? Jeg har lige købt persille, som jeg lige har pottet om, inden det skal til udplantning. Der står nogle tomater, jeg har sat fra til min far, fordi han skulle noget her i weekenden, så dem vil han ikke have endnu. Men vi kan se dem, jeg har plantet op. Forskellen på, at de står i solen hele tiden, og så herover, hvor det ikke er sol hele tiden. Jeg har også fået en anden ting. En nabo her, en blåregn, og de har så nogle lange bælge. Og så har jeg prøvet at se, om jeg kan få den til. Altså at få frøene. Dem har jeg lige sået i dag. Jeg bør i grunden lige skrive datoen på. Der er de tomater, som jeg ikke har sat ud, som skal gives væk. Der kan vi se forskellen, hvor meget de er vokset, når de kommer op. Der er ikke noget på bordet i dag. Der er der ro. Og min squash. Ret store er de blevet. Og her kan vi se de to første kimblade, og så kommer de jo så til at se sådan ud resten. Her har vi nogle efternølere. Der er det faktisk kun kimbladene. Noget, der også er langsomt om at udvikle sig, det er min fennikel. Men nu skal de altså snart pottes om. Det, der ikke er kommet op, det er bønner. Bønner skal man først plante sent. Og grunden til, at jeg allerede har plantet dem nu, det er så fordi, at jeg vil lade dem stå indenfor noget tid, inden de skal ud. De kræver noget varme. Chilien har også haft godt af den ekstra uge, men for dolen, den måtte godt komme noget mere i gang. Ja, håb og drømme. Og salaten, ja, som så vanligt, jeg spiser af den, men jeg kan ikke rigtig holde trit med tilvæksten. Noget andet sjovt, jeg har her, det er de der 2 kalebasser, jeg har haft med hjem fra Tyrkiet. Og så har de sat forskellige farvede stykker glas i. De er vældig søde om aftenen. Ja, hvad er der ellers? Jeg skal i gang med avisen, inden jeg skal til den store rosé-smagning i dag. Det var alt for denne uge.